Nu skal du sidde stille. Nu skal du smile lidt mere, Michael. Det er som om, at det er dejligt. Det er dejligt at få fingre op i næsen. Ja, det er dejligt. En lille bullermand. Ligesom Nadine. Så skal du lige vise den ordentligt. Se hvor mange hår jeg har i næsen. Jeg ønsker mig faktisk en næsetrimmer til. Du er syg, man. Og nej, du skal også smile. Og få dine fingre ind i øret. Hvad? Og Cindy, hun skal også smile. Cindy. Cindy, hvis du ikke kigger hen, så er du rigtig invalid. Stol nu på mig. Ej, jeg har slukket. Og min tommelfinger. Jeg har slukket for den. Cindy, han har slukket. Cindy, prøv lige at se det her på min bærbar. Og jeg fik et øre. Vi filmer dig. Filmer du en halv time? Hassan. Hassan. Jeg kan ikke have den så sort. Hvad sagde han?